Vi starter helt forfra. Og vi starter med heel split 2 gange. Heel split og heel split. Højre hæl og venstre hæl. Heel split og heel split. Højre hæl og venstre hæl. Og så drejer vi en kvart til højre. Bum, bum. Og så drejer vi en kvart til venstre. Bum, bum. Fik du det? Ja. Hvis han kan, så har jeg hjælp. Det var lidt en af 10. Ja, det er jo det. Så tager vi det hele forfra. Ja, vi tager den forfra. Ja. Er I med? Ready, go! Heel split og heel split. Højre hæl og venstre hæl. Heel split og heel split og højre hæl og venstre. Til højre, til venstre. Stop. Stop. Nu tager vi lige en lille sektion mere. Er I med? Det tror jeg nok. Nu skal vi så lidt diagonalt fremad. Det er en kilde, der rører den her. Nå, ja, sådan. Der er ikke meget tilbage til bare til Eva med i aften. Ja, jeg har en uforbandet. Jeg er jo yngre end dig. Nå. En måned og 2 år. Efter en måned og 2 år, jeg ved det ikke. Kom nu. Jeg er faktisk ældre. Seriøst? Diagonal frem til højre. Frem. Bum. Diagonal frem til venstre. Bum. Ja. Og så højre fod frem. Bum. Og klap fod. Og så drejer man på balleren. Fodballeren. Og hvad for en højre og venstre ben? Ja, de skal da bestående. Venstre år. Yeah! Og så siger man, 1, 2, 3, 4. Ja, vi klapper jo ikke, når vi vender rundt i gang. Vi klapper ikke, men det kommer nu her lige med et øjeblik. Ja, I er lidt tunge i det her nu. Nå, vi starter herovre igen, og vi har snuden fremad. Attention. Diagonal frem til højre. Ready, go! Frem og klap og træk rundt. Yeah! Hvor er det meget godt med det? Ja, vi tager den bare lige helt forfra. Er I klar? Hallo, bror. Ready, go. Forfra. Klar? Yes. Ready, go. Heel split og heel split og højre hæl og venstre hæl. Heel split og heel split. Hæl og venstre hæl. Til højre. Tilbage. Frem diagonalt og frem diagonalt og frem og klap. Så klap og hjælp. Videre. Nej, vi skal have lidt langsomt igen, Jan. Det tror